Og efterspørgsel på, at I måtte se min scooter. Eller, jeg lovede at vise jer min scooter, så her får I at se den. Sammen lige de lækre YSMF-stickers der. You sexy motherfucker. Helt det samme om på den anden side. Og så har man fået sine monoklistermærker på, fordi det var lækkert. Et stykke der. Og så en her, en dernede. Og så har vi det der, du er fucking god nok, stickeren der. Så det er skide nice. Men grunden til, at I ikke kan se den sådan særlig godt, det er fordi, jeg ikke gider at lære små børn at stave til F-ordet. Ja, det skal de bare ikke. Altså, og så har man lige forkortelsen her. Har man lige. Så det er jo fucking nice. Så nu er den blevet ordentligt fed. Så ja. Peace out from my favorite brother from the hood. Peace out.